lagt mærke til, at kirkeklokken den ringede lige for et øjeblik siden, og det er signal til, at klokken er 11. Og derfor vil jeg gerne byde velkommen her til pressemødet, hvor vi lancerer Tøndermarsk-initiativet. Det har været holdt hemmeligt i rigtig lang tid, men nu ved I så, det eksisterer. Og det er jo en ganske særlig dag, må vi sige. Vi har bestilt godt vejr, og vi har nogle fantastisk flotte rammer, og naturen er virkelig pyntet op på den her årstid. Jeg vil lige starte med at præsentere, hvem vi er her i dag. Og her ved siden af mig, der står Anne Skovbro, og du er filantropidirektør i Realdania. Så har vi programchef Stine Jacobi, hun står i den grønne kjole derovre. Så har vi administrerende direktør i Realdania Byg, Peter Sederfeldt, han står her. Og vi har chef for kommunikation og tværgående opgaver, Anne Mette Rabeck, og du står derovre, ja. Fra Tønder Kommune, der er vi repræsenteret ved Kjell Hansen, direktør Kjell Hansen, du står der, og ved fagchef Carsten Jensen, som står ved siden af ham. Der var lige et eller andet, der ikke lige... Jamen, I har fået et billede af det, ikke også? Ja. Nå. Jeg vil så sige, at jeg vender tilbage til Carsten Jensen lidt senere. Og fra Højre Lokalråd, der har vi Finn Hansen med, du står derovre. Og til sidst, så vil jeg gerne præsentere mig selv. Jeg hedder Henrik Fransen, og jeg er borgmester her i Tønder Kommune. Så vi har inviteret jer her i dag for at fortælle om en ny, meget omfattende og meget ambitiøs indsats her i Højer, men også i store dele af Tøndermarsken. Det er en indsats, som tre parter står sammen om. Realdania, AP Møllerfonden og Tønder Kommune. Her efter min korte velkomst vil Anne Skovbro fortælle nærmere om indholdet i projektet, og Realdanias forventninger og engagement i projektet. Derefter vil jeg sige noget om kommunens forventninger og de fremadrettede opgaver, og så får I mulighed for at fyre løs med spørgsmål. Som jeg sagde, så befinder vi os i en unik og meget speciel have, og vi ved det jo godt. Tøndermarsken og Højer repræsenterer noget helt særligt. Noget, der ikke findes mage til andre steder. Derfor blev området også optaget på UNESCO's liste over verdens naturarv i 2014. Her er vi omgivet af et væld af værdier og fortællinger, som er ud over det sædvanlige. Det gælder vadehav og marsk, men det gælder også fugleliv og naturrigdomme. Her er en rig og enestående kulturhistorie. Det gælder bygningsarven, og det gælder den måde, mennesker gennem generationer har levet med og mod vandet og de naturkræfter, som raser herude indimellem. Det er et arnested for gode lokale produkter og gode lokale fødevarer. Og her møder vi også en ganske speciel grænseegnshistorie. Men selvom værdierne og fortællingerne er store og indeholder potentialer til udvikling, må vi være ærlige og sige, vi skal godt indrømme det, hidtil er vi ikke lykkedes for alvor med at skabe lokal udvikling. Men det vil vi gøre noget ved nu. Tønder Kommune deltager PT i et projekt sammen med Realdania kaldt yderområder på forkant. Her har vi øjnene åbne for at udvikle der, hvor der er stedbundne ressourcer at bygge videre på, så man har noget at bygge videre på. Og sådan et område er det her område i særdeleshed, som jeg ser det. Derfor er vi rigtig glade for samarbejdet med Realdania og AP Møllerfonden. Det betyder, at vi sammen kan løfte ambitionsniveauet og skabe ny udvikling. Med den nye indsats vil vi arbejde endnu mere fokuseret og endnu mere helhedsorienteret, end vi ellers er vant til. Sammen vil vi sætte nye rammer for området, og sammen vil vi virkelig udvikle området. Og nu vil jeg så give ordet til dig, Anne, for at du kan få lov at præsentere projektet. Tak. Tak skal du have, Henrik. Og tusind tak for muligheden for at være her i dag. Det er vi glade for, og vi har glædet os meget. Og det er jo helt specielt også, når jeg hører dig stå og tale om de helt fantastiske kvaliteter, der er her i Højer og her i Tøndermarsken, og så kan man jo høre det. Man kan jo høre fuglene synge, og man kan jo se den fantastiske bygningshistorie lige omkring os. Så det er jo ikke bare snak, vi er ude i, og det vil det, vi går i gang med her også vise. Så vi synes, det her det er en stor dag. Det er en stor dag for os i Realdania, og vi synes, det er en stor dag sammen for os her. Det er en stor dag for Tøndermarsken, og vi mener virkelig, at det her er noget, vi sammen skal arbejde med, som har potentiale til noget helt særligt.
Så for os er det startskuddet på noget, som I jo nok kan tænke, vi nok har gået og puslet med sammen et stykke tid. Det er jo ikke noget, der kommer af sig selv eller dropper ned fra himlen, så der er mange gode kræfter, der har været sammen om at tænke med på, hvad det er for et arbejde, der ligger foran os her. Og det er noget, der kommer til at tage tid. De ambitioner, vi har sammen, betyder, at vi er ikke sådan nogen, der bare kommer lidt forbi med nogle penge, og så går vi igen. Vi vil faktisk rigtig gerne arbejde sammen om det her, og arbejde langsigtet, og virkelig tænke sammen om, hvad det er, vi gerne vil. Det er et initiativ, som vi er glade for at kunne være med i, og hvor vi glæder os til, at vi sammen skal være med til at løfte hele det her område. Når vi går ind i det her, så er det jo fordi, vi mener og kan mærke, at det her er et helt særligt sted. Tøndermarsken har nogle helt fantastiske kvaliteter, og det er nogle potentialer, som ikke kun er lokale, men er sønderjyske, men også er danske. Og den fortælling vil vi gerne være med til at få til at stråle endnu klarere og lyde endnu højere. I virkeligheden er det jo et potentiale, som UNESCO verdensarv, man også påpegede, ikke kun var dansk, sønderjysk, men det også var noget, der var helt unikt i en global og en verdenssammenhæng. Så det er et unikt sted. Det er en unik skat af både natur og fugleliv, som vi kan høre, og historiske bygninger, som vi står midt i her. Vi mener jo så, og det var noget af det, Laurits han også især var engageret i, at der er nogle muligheder for at tænke lokal fødevare på en ny måde, som en del af det arbejde hernede. Og jeg har jo fået brotort herinde før, og den glæder mig til at få igen. så vi mener helt sikkert og har smagt, at der er noget helt særligt her. De mange potentialer, som vi gerne vil arbejde sammen om og kaste os ud i her i Tøndermarsk-initiativet, sker jo i tæt og forpligtende samarbejde. Og det er sådan, vi bedst kan lide at arbejde. At det er tæt samarbejde sammen med Tønder Kommune, men også sammen med AP Møllerfonden, som jo også er med i den donation, der sker fra de to fonde side. Men ikke mindst, og det blev der allerede spurgt lidt om her tidligere, til nogle af dem, der kom lidt før, et tæt samarbejde med de lokale kræfter, som gerne vil være med her, og være med, fordi det er de idéer, I har, det er de kræfter, I også har, der skal være med til at løfte området her, så vi ser det som en samlet indsats. Vores ambition er, at mange flere, både fra nær og fjern, får lyst til at besøge det her helt enestående hjørne af Danmark, men også at indsatsen smitter af lokalt og skaber fornyet liv og aktivitet, selvom vi mærker, der er liv og aktivitet. Det er slet ikke det, men vi tror på, at der kan skabes endnu mere fornyet liv og aktivitet, hvis vi sammen løfter. Potentialet tror vi altså på er kæmpe stort. Det viser en række af de analyser, vi har lavet. Og derfor så kommer partnerskabet også sammen med en massiv investering som grundlag for den indsats, vi skal i gang med. Men det kommer til at være de lokale kræfter, der skal være med til at udvikle og definere mere præcist, hvad det er for nogle projekter, vi går ind i, og hvad pengene mere konkret skal bruges til. Nogle ting ligger fast, andet er noget af det, vi skal have en dialog om i den kommende tid. Så partnerskabet kommer med penge og med til at give rammer, men den lokale indsats og involvering er helt afgørende for, at vi får succes. I Realdania der er vi meget optaget af at styrke de lokale potentialer gennem målrettede indsatser og tætte samarbejde med andre. Siden vi blev stiftet som en filantropisk forening i 2000, der har vi gjort det med mange. Så vi kender metoden, og vi har haft rigtig mange gode samarbejder og gode erfaringer med den her metode i hele Danmark. Det ligger inden for det felt, det vi arbejder med, som vi kalder det byggede miljø. Det kan være lidt svært at forklare, hvad det er, men det handler jo om bygningerne. Det handler om livet i husene, livet mellem husene, det der omgiver os bygningsarven, det som har stor indflydelse for vores hverdag. Det er det, vi arbejder med. Vores erfaring er, at netop ved at kigge grundigt indad og se de potentialer, man har, og det har man jo her i højre i forhold til særlig bygningsarven, men også naturen og de byrum, der er her, der kan man skabe positive effekter for lokal turisme og erhvervsliv, og samlet set gøre sådan et område som det her endnu mere attraktivt at besøge og bo i og arbejde i. Tøndermarsken vrimler med unikke lokale potentialer, og det er dem, som vi går i gang med at sætte på det sønderjyske verdenskort. Vi vil rigtig gerne arbejde helhedsorienteret, som Henrik siger, i det her partnerskab, og vi vil gerne sætte ind på flere fronter samtidig.
Det tror vi på, at det der virker, når man skal arbejde med det, vi gerne vil. Så vi hiver den store værktøjskasse frem, kan man sige, og trækker på de tidlige erfaringer, vi også har. Vi tænker det som 5 forskellige spor, som på forskellige måder griber fat i nogle af de også demografiske udfordringer, man har i Tønder Kommune, og nogle af de forandringer, der er sket også erhvervsmæssigt, for at være med til at se, om vi kan trække i en lidt mere positiv retning i forhold til udvikling, vækst og fornyet bosætning. De udfordringer ser man jo også andre steder i landet, i nogle af de områder, der ligger langt fra de større byer. Og vi tror på, at det vi sammen skal gøre her i Tøndermarsken, faktisk kan vise nogle af de andre kommuner, hvordan man kan arbejde med de udfordringer, der er demografisk og i forhold til job og bosætning flere steder. Så for os er det her ikke kun noget, der er lokalt vigtigt. Det er faktisk noget, vi tror kan blive noget, andre kan inspireres af. Og så kan de jo også komme og besøge for at lære om det. De 5 spor, vi gerne vil arbejde med, er for det første en fysisk opgradering af højre. Og her kommer torvet til at være noget af det centrale, og også et naturligt afsæt for nogle af de ture ud i Tøndermarsken, som der er en stor interesse for i forhold til turisme, til sort sol osv. Og nogle af de historiske bygninger omkring torvet og ellers i højre skal have et løft. Det andet spor er anlæg af nye stier og ruter ud i Tøndermarsken, som skal forbedre adgangen til området. Det tredje spor er udvikling af turismeerhvervet og markedsføring af Tøndermarsken som et samlet brand, som det hedder på nydansk. Det vil sige lige præcis nogle af de billeder, vi ser her, sort sol og andet, at alle kan se det. Det er derfor, og det er her, man skal tage ned for at se sort sol. At man simpelthen forbinder det med højre og Tøndermarsken. Det fjerde spor er klimatilpasning af Vidåen. Så vi sikrer området mod havvandsstigninger, som er noget af det, vi er nødt til at forholde os til. Særligt et område som Tøndermarsken, men som faktisk også, når man så først er i gang og har en del midler til det, kan give nogle muligheder for at tænke nogle nye rekreative muligheder i området. Og endelig så skal en del af pengene i projektet bruges til den lokale forankring, som er rigtig vigtig, hvis vi skal lykkes med den her indsats. Det er første gang, at Realdania går så omfattende ind, som vi gør her, og bruger mange værktøjer på én gang. En del af jer kender muligvis vores indsats i Christiansfeldt, hvor vi jo arbejdede i 10 år meget med bygningsarven. Men her der arbejder vi samtidig også målrettet med det rekreative og de naturkvaliteter, der er samtidig, og vi arbejder med turisme og de lokale fødevarer. Det gjorde vi ikke i Christiansfeldt, men i Christiansfeldt kan vi se positive indsatser af det, vi også gjorde der. Så vi har store forventninger til det, vi kommer til at arbejde med her, når vi har så mange værktøjer i brug. Så vi tror på, at det her kan blive en ambitiøs plan. Det er en langsigtet plan, og det er noget, der kræver, at vi arbejder sammen. Og vi ved, at I er dygtige og engagerede, så vi tror på, at vi sammen kan løfte det her. Og vi tror på, at vi har et rigtig stærkt udgangspunkt med den aftale, vi nu har indgået og fået sat midler af til. Så nu har vi muligheden for at gøre en forskel, hvis vi tør at gribe chancen og sætte næserne op efter de store visioner. Her til sidst så vil jeg meget gerne kvittere for det gode samarbejde, vi har haft partnerne imellem i den hidtidige proces, både lokalt, men jeg vil især også gerne fremhæve det samarbejde, vi havde med Laurits, den tidligere borgmester, som jo desværre gik bort for et par uger siden, og det var en stor forskrækkelse for os. Og vi har jo siddet sammen med Laurits også herinde ved bordet herinde og talt om det her allerede fra en gang i efteråret, også før det endda. Så det var et stort chok for os alle sammen. Hans engagement har været helt uvurderligt i forhold til det her, og en af grundene til, at vi står her i dag. Han var en tønderjyde med stor kærlighed for sin egen, men jo også kunne vi mærke med et helt fantastisk blik for det, man kunne de potentialer, der var. Så det må vi tænke tilbage på, når vi også står her og mange år kan se, hvor fantastisk, at vi har været sammen med til at skabe en forandring, og huske, at han var med i den spæde start af det her, og var meget vigtig. Vi glæder os til det kommende samarbejde. Vi glæder os til samarbejdet med Henrik Fransen, den nye borgmester. Vi glæder os til samarbejdet her i Højer, og med alle jer andre, der gerne vil være med til at løfte i den her proces. Vi tror på, at vi skal på en spændende rejse sammen. Tak skal I have.
Ja, som I kan høre, så står vi over for en meget ambitiøs indsats her. Og vi ser i hvert fald også med store forventninger frem til samarbejdet. Og også det, at vi skal til at arbejde på en helt ny og anderledes måde. Og så endda over en 5-årig periode. Det må jeg sige, det bliver interessant at være med til. Og der skal ikke skorpe på samarbejdsvilje fra vores side i hvert fald, det er helt sikkert. Og vi tror faktisk på, at indsatsen vil have en mærkbar og synlig effekt. Og at vi når op udvikling, og vi får opmærksomhed, og vi får branding i det her område. Og det fortjener det. Stort tak til Realdania, stort tak til AP Møllerfonden. Og i Tønder Kommune, der vil vi i hvert fald vide at løfte den opgave. Og vi er klar til at påtage os de opgaver, der er forbundet med samarbejdet. Og vi bidrager også væsentligt økonomisk i vores partnerskabsaftale, som vi har lavet. Tilsammen investerer parterne over 210 millioner kroner. Det er mange penge i sådan et område her. Og det er et udviklingsprojekt, vi investerer de penge. Tønder Kommune har jo en vigtig rolle i at involvere og koordinere indsatsen. Som borgmester vil jeg være formand for styregruppen. Der bliver nedsat en styregruppe. Og det er en styregruppe med repræsentanter fra de direkte involverede parter. Så udover Realdania og AP Møllerfondet, så vil der være deltagere fra Nationalparken. Der vil være deltagere fra Naturstyrelsen, fra Schackenborgfondet, fra Rømme Tønder Turistforening og fra Tønder Erhvervsråd. Og det er alle sammen vigtige parter for udviklingen af det her fantastiske projekt. Men det, der også er mindst lige så vigtigt, det er, at vi får involveret lokalbefolkningen. For som jeg også startede med at sige, så er det her en fælles sag, vi har. Og for at det skal lykkes, så skal vi have mobiliseret alle gode kræfter. Dem er der mange af. Derfor inviterer vi også efter sommerferien til et større lokalt arrangement for at involvere og engagere så mange som overhovedet muligt, så vi får alle med. Det er helt afgørende for, at det her skal lykkes, at lokalbefolkningen spiller aktivt med, når vi skal skabe rammer for ny udvikling i Tønder Kommune på den her måde. I kraft af samarbejdet har vi mange gode kompetencer. Dem kommer I med. Dem kommer andre samarbejdspartnere med, som kan binde det her projekt sammen og drive det fremad. Projektet forankres i Tønder Kommune under ledelse af en ny projektchef. Og jeg sagde i indledningen, at jeg vender tilbage til Carsten Jensen. Fordi Carsten Jensen, han bliver projektchef på det her projekt. Og du har i mange år været ansat i Tønder Kommune, senest som fagchef for kultur og fritid. Så du har et indgående kendskab til Tønder Kommune. Tilbage for mig er kun at sige, at jeg glæder mig rigtig meget til, at vi nu kommer i arbejdstøjet. Og vi kommer i arbejdstøjet i det her storstilede projekt, fordi der skal virkelig tages ved. Men det bliver også godt, vil jeg gerne sige.